Jeg glæder mig til at vise dig, hvad jeg har gået og arbejdet med her den senere tid. Der er masser af nye processer i det her med at få chokoladen integreret i brød. Ja. Så det ikke bare bliver brød med chokolade. Jeg håber, vi har fundet et sted derinde, vi kan stå med alle de der ting, jeg har forberedt. Jeg glæder mig. Er du klar til det? Ja. Så lad os gå ind. Kom indenfor. Jeg glæder mig til at se, hvad du er kommet frem til, Jesper. Det kan jeg godt forstå. Jeg har lavet nogle forskellige. Det er helt op her. Jeg har i hvert fald prøvet at forberede nogle ting, som jeg godt vil prøve at vise dig. Ja. Hvad er hende? Jamen, det er jo sådan en anden type dej, en sur dej. Ja. Jeg kalder den gold digger. Så har jeg brugt noget af gold chokoladen. Ja. Fedt. Så. Det ser godt ud. Ja. Det dufter. Og det fortsætter. Det dufter mega godt. Og den sidste dernede? Den sidste dernede. Der er chunks og yes, og det er chunks, dem, det er mit black and white hernede, ja, som så forhåbentlig kan blive langet ud til nogle baguetter senere. Ja. Ser godt ud. Ja. Hvordan, Jesper, egentlig? Fordi det her, det er vi er i gang i nu her. Dine tanker med chokolade. Hvad har hele indgangsvinkel været til det her? Ja, min indgangsvinkel var jo ikke at lave et brød bare med chokolade. Jeg vil jo gerne, at vi, hvis vi kunne begynde at introducere og få noget chokolade i brød, at vi ikke bare sagde, at jamen, det er bare chokolade med brød, men at vi faktisk brugte nogle af alle de der smagsnoter, som er i chokoladen, som et supplement til smagen i brød. Jeg har lavet masser af forskellige typer og eksperimenteret med forskellige opskrifter igennem årene. Ja. Men det er nyt for mig, at vi nu også kan prøve at byde chokoladen velkommen i forskellige brød. Så det er jeg super glad for, at vi har snakket sammen om det ikke kunne være en vej til en ny udvikling. For det er ekstremt vigtigt, at vi udvikler os. Ikke bare på ikke bare som fag, men helt generelt. Altså helt, skolemæssigt også, hvor jeg er underviser på en fagskole, at vi også introducerer eleverne for nye metoder. At vi ikke holder fast i det gamle. Og der synes jeg jo, at chokoladen spiller godt ind. Men også med alle de der nye smagsting, som kommer i chokoladen. Det er jo bare med til at give et boost til alle de muligheder, vi har. Jeg kan ikke undgå at lægge mærke til, at din viden omkring surdej og i det hele taget sammensætningen, den er jo enorm. Men der må der være nogle ting, som du specielt skal tage højde for i chokoladen, når du nu tilsætter noget mere fedtstoffer, kakao, tørstoffer osv. En af de første ting, det er jo de der smagskomponenter, hvordan går de i fin tråd i forhold til de surdeje, som jeg kører med. Det skal jo prøves af, men det er jo lidt et sammenspil mellem dem. Der skal jo være nogle noter lidt af det søde og lidt af det syrlige. Og så er det jo at gå ind og prøve at kigge, hvad er det for nogle chokoladetyper, man kan få til at komplementere i smagen, som hænger sammen med. Men faktisk en af de ting, som jeg synes har været en lille smule svært, det er i forhold til, at de her deje, som så skal stå på køl i de her dage. Hvordan er det så chokoladen? Fordi når den kommer på køl, så sætter den sig. Og så bliver dejen sådan lidt fast i det. Og ikke bliver blød og smidig. Og der har jeg så fundet ud af, jamen, ved at varme chokoladen op, ikke lave en temperering på den, men simpelthen få den varmet op og køre den i dejen. Det gør, at den bliver mere modellerbar, når dejen står i kasserne her. Og det næste er så, at jeg tager jo ikke dejen og bearbejder den direkte fra køl, men simpelthen lader den stå ude 2-3 timer. Både for, at der kommer liv i dejene, men også så begynder chokoladen stille og roligt også at blive medgørlig. Interessant. For eksempel, nu har jeg hævet sådan en frem her med 70%. Ja. Ja. Det var en af dem, jeg var sådan rigtig, rigtig glad for i forvejen også at bruge. Og hvis man så rigtig dufter til dem. Ja, den har en lækker duft og en syrlig duft. Meget, meget syrlig duft. Ja. Og den der syrlige duft og den der syrlige smag, for den integreret i sit brød her, det synes jeg jo ekstremt godt. Ja. Altså det giver et helt specielt karakter til lige præcis det brød. Og det synes jeg er fantastisk, at vi kan bruge de der smagsnoter, som der er jo brugt tid på at finde ud af i forvejen. Ikke? Ja. Så vi får dem integreret sammen med surdejen i langtidshævet brød, så synes jeg, så når vi sindssygt langt. Det er jo en anden måde, en anden indgangsvinkel til brøddelen. Ja. Hvordan tænker du, det vil blive modtaget? Jamen jeg tænker for det første, at så skal vi i hvert fald få i tale sat, at det ikke bare er chokolade med brød, men at vi faktisk skal bruge nogle af de smagskomponenter i vores brød, og det er det, vi skal tage udgangspunkt i. Og så skal vi jo hele tiden udvikle os i vores fag også. I bagerbranchen, der er det jo vigtigt, at det ikke bare er mel og frø og kerner det hele. Ja.
Så jeg ser det her som en mulighed for at prøve at gå i nye smagsretninger. Og smag er jo ikke noget, vi nødvendigvis skal være enige om. Det er noget, der udvikler sig hele tiden. Er der nogle ting, du sådan vil fremhæve? Altså nu afløser den lidt maltdelen, ikke? Malt siger dem. Hvad tænker du ellers, man kan fremhæve? Jamen, så synes jeg jo, hvis vi sådan går specifikt ned i et produkt som Chunks, som vi har liggende her, ja. De her forskellige varianter, dem har vi jo kendt i flere år. Ja. Men det, der sker, synes jeg, som er anderledes i forhold til, hvis man har bagt en scone, hvor vi har brugt dem for eksempel, jamen, så når vi så bager det over i det her brød, og vi så sådan får den der smagsoplevelse, når vi spiser brød, så er det sådan set ikke nødvendigt at smøre noget på brødet. Så kan du spise brødet i sig selv. Fordi det Chunksen kan, det giver den der lidt bløde og sødme til, når du spiser. Det synes jeg er en fantastisk oplevelse at få ind i brødet. Og det er da fantastisk i sig selv. Hold op, Jesper. Det er godt nok. Det er vildt mange ting, du har fået lavet. I hvert fald får lov at lege med en masse forskellige ting. Ja. En masse forskellige typer og en masse forskellige typer chokolade i forskellige slags. Jeg synes, at den her er enormt spændende. Jeg vil rigtig gerne prøve at skære over, fordi det er den, hvor vi har brugt kur på videre. Ja. Og det, der er lidt, synes jeg, der er lidt anderledes ved pur på videre, men det er jo, den har lidt, sådan lige anet, lidt svært lyset her, men den har sådan lidt lilla noter sådan i forhold til farven der, ikke? Ja. Så har den jo bare en lækker struktur, krummestruktur, og utrolig saftig krumme også, fordi det er jo en dej, der indeholder en masse vand. Ja. Jeg tror, vi er helt op på 75% vand. Men det dufter jo sindssygt godt. Altså, det er virkelig rigtig mange ting, den kan, ikke? Ja. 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 Mm. Ja. Og der får du både duften selvfølgelig fra chokoladen, ja. Så får du også duften fra de der skaldel fra melet, ikke? Ja. Vi der her brugt en fuldkornsmel. Får vi godt smag på den? Ja, det synes jeg er en god lækker. Ja. Utrolig lækker. Virkelig godt. Ja. Og der er sådan helt, altså stadigvæk en masse sådan ikke? Jo, og så er der jo solsikkefrø i, som vil lige gøre det, går ind og giver sådan lidt nødagtig smag også. Og giver struktur og have lidt at bide i og sådan noget. Og det, jeg synes, man sådan helt kendetegner ved alt det her, man kan godt sige, jamen, det er jo brændt. Nej, det er sådan set ikke brændt. Det er karamelliseret, og det giver nogle smagsnoter, ligesom hvis man har bagt brød, så det bliver rigtig mørkt, ikke? Jeg er virkelig imponeret over, hvad du er kommet frem til, Jesper. Jeg er virkelig glad for, at du har taget udfordringen op og arbejdet med chokolade i brødet. Ja. Det har jo vist sig at være fuldstændig fantastisk og vellykket. Jeg har prøvet i hvert fald at lave sådan, kan man sige, det nye Nordic Bread med chokolade i. Ja. Så vi får noget af begge smage i den samme verden. Ja. Fedt. Men tusind tak for det, Jesper. Ja, tak fordi jeg var med. Ja. Tak.